Gør nu. Okay, let's get started. Og så begynder jeg bare godt. Yes, godt, ja. Ikke kast med noget på mig. Du har rundt bold. Er du rundt eller? Nej. Yes. Men det er min kæt, den sidder sådan lidt. Heroppe. Jeg er prus. Ja. Wanna some help? Ja. Nå, nu kommer det møg, ja? Du ved, om Lina har drejet rundt, ikke også? Nej, faktisk ikke. Jo, det gør. Okay. Hvor ser du dum. In your face. Ja, In your face.